Når jeg sådan en gang imellem har haft lejlighed til at sætte mig tilbage og spekulere på, at alle de ting, jeg nu har gjort i Otikon og andre steder og prøvet efterfølgende i små og store virksomheder, hvad er det i virkeligheden, der rigtig betyder noget? Så må jeg sige, så når jeg altså frem til, at der er én ting, der måske er vigtigere end de andre. Det er det, der hedder mening. Det, jeg påstår i bogen Kolingkuren, jeg er på side 49 i bogen her, det, jeg påstår i Kolingkuren, det er, at enhver organisation, enhver virksomhed, også som en superkommerciel virksomhed, skal have en mening, der står over det at tjene penge. Der skal til være en samfundsopgave, den løser, som den opfatter som mere vigtig end det at tjene penge. Og den der mening, hvis jeg skal give et eksempel på det, så er det, at meningen med mobiltelefoni, det er sådan set hverken den teknologi, man bruger. Det er heller ikke det smarte lille håndsæt, man har. Det er heller ikke nettet, som gør det muligt, og at man kan ringe til hinanden. Men det er selve det, at man skaber forbindelse mellem mennesker. Og der var Nokia altså virkelig smart, at de to mottoet Connecting People, fordi det er meningen med mobiltelefoni. Og den der mening, den er fuldstændig afgørende for alt resten. Lad mig give et eksempel mere fra min tid i hørebrætbranchen. Meningen med at drive sådan en hørebrætvirksomhed, det er faktisk ikke at lave verdens bedste, mindste, kraftigste eller smarteste hørebrætter. Det er at hjælpe de mennesker, der har nedsat hørelse, til at leve, som de ønsker med den hørelse, de har. Og det er faktisk jo en samfundsopgave. Det er ikke en samfundsopgave at lave hørebrætter. Det er der alle mulige andre, der kan. Men samfundsopgaven er at give de hørehæmmede livskvalitet. Det er meningen med det hele. I Unimerco, som jeg er i bestyrelsen for, der har vi den mening, at vi vil hjælpe virksomheder, der har spontane bearbejdninger, altså som de fræser og de bruger og gør ved, i træ og metal og andre materialer. Vi vil hjælpe dem til at blive mere produktive. Og derfor så har vi ikke kun sælgere, vi har faktisk også optimeringsteknikere, som går ud og ikke arbejder med Unimercos produkter, men arbejder med den proces, som virksomheden har, og prøver at optimere den. Og det viser sig jo så, at det jo normalt fører til, at man også sælger nogle værktøjer og får noget slibning af værktøjer. Det er fint, men sigtet det er faktisk, og meningen med virksomheden, det er at hjælpe andre virksomheder til at have spontan bearbejdning til at blive mere produktive. Og så kan man faktisk for, vil jeg sige, enhver fornuftig virksomhed stille dens mening op. Og min pointe er, at det er meningen og ikke budgettet, der skal drive virksomheden. Og meningen er et fantastisk grundlag for at skabe et partnerskab, både internt i virksomheden og partnerskab med andre, så man til sammen kan skabe værdi for de kunder eller de borgere eller de, hvem det nu er, man er sat til at skabe værdi for. Og der er det karakteristiske ved en videnbaseret virksomhed, at den i virkeligheden skaber værdi, ikke alene, men sammen med andre. Og derfor er meningen blevet meget mere vigtig, end den var tidligere.